krig. Jeg skal nok få jer! Hvad sker der? Hvad sker der? Hey, hvad foregår der her? Hey! Du der! Mester! Hey! Ah! Jeg fik ham! Jeg fik ham! Så er ham! Den blå mand! Jeg fik ham! Ja, det er godt gået. Det er godt gået, Magnus. Videre til næste. Ah! En sniger! Ah! Jeg synes, der er en masse lam hernede. Hvad sker der? Hallo! Hvad foregår der? Skal jeg høre på det her? Jeg går ned. Op med min seng. Op med min træt. Man lægger mig til at sove. Nu. Sov. Jeg ringer til min mor og siger, jeg har det godt. Og vi er i overtal nu. Det sagde min chef. Så jeg går lige herhen. Til vores stendynge, mor. Jeg ved ikke, om du kan se det, men du kan i hvert fald høre det nu. Jeg smed en sten. Og jeg røg helt derovre. Nu rammer ham der. Og så kommer Jumbo. Og kører udenom hans mænd, selvfølgelig. Hvad fanden er det for en kælling? Hva? Det er lyden. Hvad gør jeg da, hva? Nej, det var det. Jeg går nu. Farvel. Det må være hernede i hulen. Ja, jeg kan ikke finde mig. Jeg så, hvorfor du gik hen i en skør kælling. At der ikke kalder luderbæt. Luderbæt, jeg har fundet dig. Du kan ikke gemme dig for os. Okay. Jeg må også selv gå hen. Det vil jeg ikke. Bare nok jeg på vores atorier. Er du klar, Bæs? Jeg skyder dig fandme. Bæs! Nej, du har skudt mig. Jeg besvimer. Hvad fanden var det? Fremmed. Uranis. På vores planet. Jeg er ikke fandme med det. Jeg bliver bange. Jeg bakker tilbage. Og gemmer mig hernede. Så er min mænd klar resten. Nu kan jeg se, vi har vundet over Amerika. Som sagt, mine venner, de må klare resten. Og Super Gunner, herovre, han fik jægerflyet F-16, som vi kan se herovre, den brænder. Da-dam! Og nu til nyhederne. Ja, som I kan se, nede i Afghanistan er der krig, og USA de er tabt. Hvad fanden mener du, din grønne skønning? USA de taber aldrig. Jeg melder mig frivillig og går til angreb. Jeg starter med at slukke ilden. Min kærlige brænder, min kærlige brænder. Jeg er ligeglad, jeg er en kold soldat. Jeg tror ikke, det er så godt det her. Jeg må hellere gå væk, inden jeg brænder selv. Nej, det er for sent!
Som I kan se, som jeg sagde før, USA lige er tabt. Og ham der idioten, han har det ikke for godt længere. Han er helt sort lige der. Ah! Jeg må hellere væk herfra. Ned i flugsvampen. Jeg tror, han er død, ham der. Hvad siger du, Johnny? Jeg tror også, han er død. Jeg tror også, der kommer en tank. Nu kommer tanken igen. Han tør nemlig at bruge pelsen og sige... Tabere. Nej. Det er godt det her, siger TV-verden til studiet. Hvad er det lige der? Hvad ligger der? Det. Jeg skal ikke have med noget. Nej, jeg smelter! Som vi kan se. Tilbage til vejrudsigten, Lisbeth. Er du klar? Ja, jeg er klar. Farvel. Som vi kan se herovre i Midt- og Vestjylland. Midt- og Vestjylland. Er der delvis sol, regn, i nogle tilfælde over midter, og over i øst. I Sjælland sker der ingenting. Han er død i krig. Jeg synes, vi skal have et minut stilhed. Og for helvede! Det var så det korte minut. Tak for i aften.